Jeg vil gerne tyde på, at fra Siumuts side har vi sat til det længere sigt, at vi gerne vil opnå nogle lærere, som taler engelsk, som også kan arbejde her hjemme i Grønland. De synes, det er en relevant emne at stille op i. Det er jo ikke lige til overmorgen, men en fremtidig udkig tror vi på, at det er en realistisk at snakke om det, som andre har også sagt. Lad os lige sætte den over til dig, Nikolaj Hardenberg Larsen. Du har arbejdet i sundhedsvæsenet i nogle år efterhånden. Kan du sige noget om erfaringerne? Kan man gøre sådan, at omstille sundhedsvæsenet, så det bedre fungerer på engelsk, og hvad er jeres erfaringer inden for området? Det vil være en meget lang udsigt i Lægeforeningens øjne, som vil kræve et generelt uddannelsesniveau i hele befolkningen, som løftes. Vores allervigtigste redskab i vores lægegerning, det er vores kommunikation. Og som det er nu allerede med dansk og grønlandsk, og skulle jonglere mellem de, både sprogligt og kulturelt, jamen det giver nogle udfordringer. Og hvis du skal have flere led ind i det, om det skal være nogen, der er engelsktalende eller spansktalende, og skal komme ind og fungere her, det vil give så store udfordringer, så det er ikke noget, man ser som nogen nem løsning, eller nogen umiddelbar løsning.